Ej, derude i Sommer Danmark, jeg har fundet et par forskellige historier på nettet, som jeg lige vil vise dig. Jeg har fundet et par dejlige billeder på Instagram for det første. Det her, det er hunden Merle, som skulle til dyrlægen i dag. Og så har René Jacobsen også taget et billede af sin hund, der har været ved dyrlægen. Den havde angivelig en knækket tand, og det her, det må så være under operationen. De er begge to tagget dem med dyrlæge, men de er på Instagram. Jeg skal nok sørge for at lægge et link til dem, så du kan se billederne. Så har de 91 hunde, som var i dyreværnssagen tilbage i maj, som har været på internatet i Roskilde. De har været i aftenshowet her til aften. Der er blandt andet den her fine hund på aftenshows Facebook-side. Og de linker garanteret også til udsendelsen i dag, hvis du vil se mere om dem. Så en information, de har en artikel om sukkersyge hos katte. Det er sådan lidt en besynderlig artikel, der starter et helt andet sted og fortæller om mangt og meget, men det er lidt interessant læsning, men på sådan en lidt pushy måde. Den starter med en fortælling om Theodore Roosevelt, den amerikanske præsident, og noget med en bjørnejagt. Men den ender altså også i en historie om sukkersyge og hvor dyrt sådan en sygdom er. Så er radioværten Julie Bundgaards kat blevet skudt, og det har Ekstrabladet en artikel om. Og de har også et røntgenbillede af katten. Vi ser herude ved min lange finger og pegefinger, der er kattens hoved, og det sorte, det er kattens lunger. Og det hvide prik der, det er så havlet, som ligger inde i maven på katten. Desværre så er sådan det, at vi finder et havl på et røntgenbillede, det er desværre sådan forholdsvis almindeligt. Nogle gange tager vi røntgenbilledet af andre årsager, og så finder vi et havl inde i sådan en kat. Og det er desværre forholdsvis almindeligt, men det er jo skrækkeligt altså, at nogen kan finde på den slags. Og så er der en tråd over på kattegale.dk, hvor de snakker om tandsten hos katte, eller forebyggelse af tandsten hos katte. Det er efterhånden en lidt lang tråd, men der er nogle ret gode råd i, og hvis det har din interesse, så får du selvfølgelig også et link til den diskussion. Jeg har med garanti glemt at overset noget her, så hvis der er noget, der skal med i den næste video, den næste oversigt her, så sørg for at lægge det på min Facebook-profil eller Facebook-side hos Spørg Dyrlægen. Du kan også tagge det med Spørg Dyrlægen, enten på Twitter eller Instagram, der jeg er begge steder. Så er der en god chance for, at jeg finder det. Ha' en god aften.